Hallo folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing, og book fucking book, hvis jeg spiller noget mere prison på Minecraft. Jeg skal sådan set til at give den gas, fordi det kører rigtig godt med min lille sukkerfarm her, og det er sådan set fedt nok. Min nabo herinde, hun er blevet løsladt. Tror hun er blevet vagt eller et eller andet, ser det ud til. Så der kan vi ikke rende ind mere. Og der skete ikke rigtig noget herover, så der er simpelthen også blokeret, fordi jeg kunne ikke rigtig gøre noget derinde. Så ja, det er Mr. Forsing, all alone in the world. Men i hvert fald, det går utrolig godt. Der har virkelig været nogle søde mennesker, der virkelig har doneret både ting og penge til mig. Så det vil sige, at takket være dem, så kan jeg faktisk sige rank op, bum, og så er vi simpelthen på i ranken netherrack. Så sidder lige op til ham, så det er lidt noget lort. Så skal vi simpelthen have gang i noget... Prøv lige igen. Så skal vi simpelthen bare ned og have gang i noget netherrack, og det har vi den her vej ned, så ja, yeah, let's go. Bum, netherrack, det skulle gerne være... det er eddermame, jeg sagde mig godt nok ved at være langt hjemmefra. Hold da helt op. Men i hvert fald, her, der skal vi stadigvæk gå i black market, fordi der er ikke rigtig... jeg kan ikke rigtig gøre det andre steder heroppe, før at jeg kommer op i endstone, som er derover. Så derfor smutter vi herover. Hvorfor er den derover? Er der så ikke noget black market her, eventuelt? Nej, det er der sgu ikke engang. What the fuck? Hvad er det for noget lort? Nå, jeg rip. Men i hvert fald, som I kan se her, netherrack-cellerne, de skulle gerne være lidt større. Vi kigger lige ind. Vi kan ikke kigge ind her. Det ser satme også stort ud. Ej, jeg kan slet ikke kigge ind. Jo. I hvert fald, der er i hvert fald gang i noget produktioner. Det skal de sgu have. Hold det helt op. Men i hvert fald, ned og mine, det er det, vi kan lide. Ja, det kører sådan set okay, men det her soul sand her, nej, hvor er det godt nok irriterende at skulle jord igennem. At du da vimmer, mand. Og jeg har jo ikke min... jeg har 111 sekunder, før min trigger der, den fungerer. Men ellers, alt andet, det er altså, som I kan se, så gjorde den her pickaxe her. Den gjorde den bare afsted. Og det er jo en, jeg har fået doneret af en trofast seer. Og som I kan se, så er den lidt vild. En champion level 50, unbreaking 10 og alt sådan noget. Og den er vildt lækker. Men soul sand, det... Nej, det... Nej, det... holder vi bare for os selv, ikke? Jeg ved så ikke lige, hvad der er sket. Jeg tror eddermame, jeg har fået mange penge. Det var da helt åndssvagt. Altså, jeg har sådan like... Se. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det var 1 million. 1, 2, 3. 556 billioner, ser det ud til, jeg har. Holy fuck. Men i hvert fald, lad os prøve at se, hvad vi kan få her. Det her, det sælger for 640.000. Det her, det selv. 640.000, eller hvad er det? Det var 640.000. Quartz, det er 6,4 millioner, eller hvad? Eller hvad? Ja, okay. Quartz, det giver godt. Soul sand, det giver ikke så meget. Det skal jeg helst undgå. Blokker quartz, det er jo... Ej, det er jo vildt. Det er vildt. Men i hvert fald, vi sælger alt sammen. Bum. Og så prøver vi lige for sjov bagefter at se, om vi kan rank op. Altså, det kunne være lidt spas, hvis man kunne rank op.
i hvis man allerede kunne rank op nu. Vi kan i hvert fald lige prøve at trykke valg. Ja, der er sat med mange penge. Lad os lige prøve at rank op. Holy fuck! Så kom jeg simpelthen i endstone. Så det vil sige, allerede nu der skulle vi faktisk gerne kunne finde et black market. Og vi har stadig ikke penge til os. Jeg tror, der er nogen, der virkelig har sendt utroligt mange penge til mig. Det var da helt åndssvagt. Men i hvert fald, tusind mange tak til jer, der har sendt penge. Holy fuck. Men i hvert fald, lad os prøve at se. Her er endstone. Er der ikke et black market et eller andet sted? Altså, de andre steder, der er det sådan lige indenfor. Men det ser ikke ud til at være her. Der er ikke nogen black market. Holy fuck. Men endstone, der er der i hvert fald, og der er en masse diamantblokke og beacons og obsidian og alt muligt. Men det er vel et endstone, man skal gå efter. Vi prøver i hvert fald lige en gang. Åh, det er så lang tid for sådan en beacon der, mand. Op, der vimmer. Men hvad, så må det jo næsten også være meget værd, tænker jeg. Og det er eddermame en fornøjelse at gå og mine det her. Er du der ved mig, mand? Der er lige de her beacons her, men må ikke, at de giver lidt. Det håber jeg i hvert fald. Men hold da op, prøv at se her, hvor hurtigt det bare går. Og min levels, de fyrer bare deroppe af. 1057 er jeg på nu. Det er altså ikke til at kæmpe sig af. Lad os prøve at se. Ah, der er masser af plads endnu. Fed. Så for sand. Må det snart være fyldt op? Ja, det går sgu den vej, må man godt nok sige. Men de der beacons der, den magt, der er sgu ikke lige at farme en hel stak af. Så dem lader vi altså bare ligge. Tager dem, der er, og så ellers bare bliver fyldt op her. Så prøv at se. Ja, vi er ved at være der nu. Så vi tager bare lige en lille smule mere her, tror jeg. Og så prøver vi at rende tilbage, for at se, hvad det er værd af penge. Fordi nu var vi jo lidt... Altså, det er sgu lidt snyd, at jeg sådan har fået doneret så mange penge, fordi... Det er jo ikke sådan rigtigt, at jeg fik lov til at prøve at være i, hvad skal man sige, i netherrank-tingen, men altså, det var sgu nogle vilde nok priser, det var det. Jeg er bare mere spændt på, hvor hulen det her black market, det kan gemme sig henne. Men nu må vi se, hvad det bliver til. Vi skal passe lidt på, men heldigvis er der ikke så mange heroppe til at slå mig ihjel, så det er sådan set fedt nok. Prøv lige at gå ned her. Whoopty. Og se her, det koster det. Okay, hvad med obsidian? Det var rimelig meget værd. Diamant, ikke så meget værd. Emerald, lidt mere værd. Obsidian er meget værd. Endstone, det er altså ikke så meget værd. Holy fuck, beacons, de er meget værd. Dem skal man da have nogle flere af. Da. Hold da helt op. Men også igen, hvis det tager så lang tid at farme, tænker jeg lidt, om det så er worth it. Men ja, nok om det. Nu har vi i hvert fald nogle gode penge. Sådan der, jeg ved ikke, om vi har nok til at rank op. Der må jeg ikke gå hen. Se hvor tæt på vi er, gutter. Holy fuck. Men hvor fanden sælger man stoffer henne? Der ser ikke ud til at være noget her, sådan rigtigt. Lad os prøve, der var noget et eller andet herhenne. Lige til venstre. Hvad er det her for noget? Hvad står der? Resetting in. Det er noget PvP mine ting. Ja, okay. Ja, rip. Men ja. Det er der i hvert fald at se frem til i næste episode. Fordi nu skal jeg sådan set have fundet ud af, hvor det her fucking black market det er henne. Fordi jeg kan ikke forstå, at... jeg kan sgu ikke forstå, at det ikke er nemt at finde. Fordi de andre, det var sådan lige til højre benet faktisk. Men det er det her så ikke, desværre. I hvert fald, vi er i endstone, og den næste rank, det er simpelthen... after all ranks, you're free. Sådan der. Og den går lidt galt her, ser det ud til. Men det ser ud til at fungere. Prøv at se, om der er nogen ude i den her PvP-mine. Ja, der står de alle sammen. Lige så fint. Og ja, jeg hopper altså ikke derud. Prøv at se der, de står bare klar til at slagte, mand. Det er vildt, der ikke er nogen vagter på. Ham der, han vil bare have mig. Hold da helt kæft. Næste gang, der skal vi finde ud af, hvor at black market i end det er. Fordi det kan ikke passe, der ikke er nogen. Der må være et eller andet, tænker jeg i hvert fald. Fordi vi er ved at have godt med stoffer. Som sagt, så har vi både Cactus Green, og som I så sikkert lige før, så har vi også en masse af de her LSD'er. Så altså, der er altså nok at se til, og nu kan vi simpelthen smage. vi kan simpelthen smage friheden simpelthen. Det er efter
og have været igennem alle de her ranks her, så er der faktisk noget frihed tilbage derude. Det bliver spændende at se. Men i hvert fald, jeg håber på, at du vil se med. Jeg vil i hvert fald sige tak, fordi du så med. Og indtil næste gang, folkens. Hej hej.